Jungs, og rigtig hjertelig velkommen til noget mere Minecraft 1.7.2. Vi er endelig blevet godt oprustet. Vi har fået masser af mad og hele baduljen, vi skal ikke den vej. Nu skal vi ikke på mere jagt efter mad der. Det tror jeg heller ikke. Jeg tror ikke, vi skal den vej, Lasse. Er det? Jo, det er den her vej. Er det? Det her vej. For jeg kunne huske, at vi løb efter villageren. Der kan vi jo. Nej. Ej, nu begynder det at pisse ned. Det er ikke et eller andet med, at det ikke regner i nørken. Her regner det ikke. Nej. Lækkert. Der er en pumpkin. Skal vi hakke nogle af dem, så kan vi også se det? Ja. Bare samle materialer. Der er alt det, der kan sås. Yes. Er du med? Ja. Nu skal vi fame og snart se at bare begynde at løbe. Skal jeg begynde at løbe? Ja, det kan du super godt. Der er tempel hernede. Tempel, hvor? Derhen. Ja. Lækkert. Skal vi nakke de svin der, eller skal vi bare lade være? Bare lade være. Okay, skal jeg gå ned efter testen, eller hvad? Jeg bare gå ned og så hak pressureplaten, så kommer jeg også ned. Har du hakket den? Ja, jeg har hakket til en ting. To diamonds. Fuck! En syg bog! Det har den. Fuck, kig i den her chest. Åh! Fuck! Fuck, den er vild! Åh, det var vist godt, vi fandt det. Ja, noget guldhestearmor, det kan vi lige så godt også. Har du taget alt til en ting? Jeg fik to smaragder. Super. Jeg tror, vi skal til at finde noget, fordi min inventor er ved at være fuld. Ja, vent. Altså, der er guld her, og zombiekødet. Ja, så giv mig det, fordi så fylder det ikke på dig. Ja, men det har jeg ikke plads til mere. Guld og zombiekød, ja, har jeg. Ja, den der. Har du smaragder? Nej. Jeg har diamanter. To. Hvis du kan bruge det. Det kan jeg godt. Og så har jeg en sindssyg bog, hvis du kan bruge det. Den er fandme vild. Ja. Den skulle vi næsten have i factions. Ja, det kunne være lækkert. Skal vi... Hvor var det, vi kom fra? Det var... Vi skal den her vej, tror jeg. Prøv lige, ja, det er herover. Det er den her vej, vi skal. Ja. Fordi vi kom derover fra, jo. Ja. Vi finder der nogle ting her på den her flugt her. Ja, yeah, ja. Yeah. Vi kører. Nu skal vi fame og snart finde os et hus. Eller bygge et. Ja, det er også det, jeg mener. Finde os et sted at bygge et hus. Det tager fandme sin tid, det gør. Ja. På fin vej løber du lige? Det ved jeg ikke. Jeg løber bare. Du skal med mig her. Ja. Vi er ret nederne, at vi kan slå hinanden. Ja, nøj, det er for helvede, det glemte jeg. Gør det i næste. Ja, det sagde vi også for to episoder siden. Det lever jeg. Jo, jeg har dræbt dig en gang. Nu skal vi bare igennem den lorte ørken her, og se lorte savanne. Den er fandme uendelig lang, mand. Ja. Hvor mange episoder vi lige brugte på det her? 4? Ja. 2 timer cirka. Ej, 1 time, ikke? Jo. Du fylder mig et kvarter gange, gør du ikke? Jo, cirka. Ej. Der er der et tempel. Hvor? Til venstre, højre. Åh ja. Eller er det det samme? Nej, det er det ikke, fordi det var derovre. Ja. Det her, det ligger lige ved siden af savannen. Ja. Fuck, det er lækkert, det her. Hopper du ned igen? Og hakker? Ja, 2 sekunder. Har du hakket den? Ja. 3 diamanter. Lækkert. Lige tag det guld og zombiekød, der er der. Ja. Guldheste armor. Så er vi 18 cm allerede. Har
Hold nu helt op. Fuck, det kører det her. Det kører bare. Men det er bare at komme op igen. Mangler du nogle blocks? Nej. For helvede. Sådan, så er vi ude. Ui. Hvad er det, den her vej, vi skal? Det er den her vej. Den her vej. Det er igennem savannen, er det ikke? Nej, vi kom løbende derovre, og så vi den her, så løb vi herovre. Nå. Fuck, der er mange bambus. Dernede. For satan, vi skal snart finde den lorte biome. Den, jeg tror ikke, den er her. Nej. Hvor er du henne? Jeg er hernede ved... Kan du se mig? Ja. Du er på bjerget. Ja. Tæt ved. Der var du. Landsby! For satan, det går godt. Hold kæft, det går godt, det. Det er det vildeste hack, det her. Ja, for satan. Jeg tror bare ikke, det er noget ordentligt. Der er en smedje her. Tjek lige, om der er noget i. Der var en iron hack. Og iron rust. Chestplate? Ja. Uld, det behøver vi fandme ikke mere af. Heller ikke det pinke. Vi skal have lavet en seng. Det er rigtigt. Cobblestone. Det behøver vi ikke. Hvad vil du have? Chestplate eller hjelm? Chestplate, fordi jeg har en hjelm. Nå. Hvor er du henne? Jeg er inde ved bøgerne her. Fuck, den går godt allerede. 30 papir for en emerald. Ja, det er lidt dyrt. Okay, så kom herud. Chestplate. Jeg smed altså bare det lort her. For satan, det går godt. Okay, kom. Det er... Nej. Herude. Mod savannen. Er det ikke? Jo. Nu skal vi bare igennem det lort. Jeg tænker lidt, skal vi ikke bare... Skal vi ikke sige, at næste episode, så har vi fundet stedet? Jo, sådan, så leder vi bare så. Når vi finder den, så filmer vi. Ja. For det er fandme fornederen at se på det her. Det tager 5 sin tid, det der. Eller på starten af, der skulle vi bare få noget sted. Ja. Men det er jo nemt at være bagklog. Jeg tror, vi burde snart finde det. Det tror jeg også. Vi er fandme gået flere kilometer langt. Men... Vi skal altså have dyreformer af alle dyr. Yes. Det kunne være lækkert. Så er fandme sin tid, det gør. Det siger du ikke. Hvad fanden? Og nu kommer vi til ørken igen, eller hvad? Og nu finder vi sikkert en eller anden lort at bygge igen. Ja. Eller det er ikke lort, det er godt, men... Man gider snart ikke mere. Nej, jeg har fandme fundet mange. På den... Bare i den her episode har jeg fundet mange. Tre... Øj, jungle! Eller hvad er det? Ja, det er jungle. Nå. Det er altid bedre end ingenting. Så er der da håb forud. Så bare vi finder den der inde i junglen, så kunne det fandme være lækkert. Åh ja. Og der plejer det for det meste at være diamant i. Løber vi ind i den, eller hvad? Ja, junglen. Ja. Gør vi ikke? Jo. Det er bare noget lort at løbe i det her. Ja. Ah, kom så. Fuck, det kunne være fedt, hvis vi fandt den der. Der er meloner.
Ja, det var det, jeg sagde. Man kan finde meloner her. Okay, lækkert, så er vi Hakker du med dem? det. Ja, hvor det nu lige giver dig. Så har vi da også lige fundet melon for øje, for helt. Så har vi også fundet melon for ham. Ja, hvor det kører. Øj, der er mange alligevel. Er der? Det er sygt, de er over det hele, mand. Ja, jeg løber altså bare videre. Ja, vent lige. Okay. Jeg løber bare lige op på et bjerg, så du kan se mig. Jeg kan godt se dig. Kan du? Nå, det er der. Ja, det vil sige. Jeg har 29 millioner. Super. Hvilken vej er det, vi skal? Bare lige ud. Fuck, det er noget pis op her. Ja. Og jeg vil lade helt ned. I skulle aldrig have gået herind. Der var også nogle meloner. Dem kunne du lige nok. Ej, vi har nok, har vi ikke. Det ved, hvor mange har du? Et halvt stik. Nå, okay. Fat det, jeg gider dig ikke. Ja, nu. Hvad? Ej, jeg spawner nu den nat. Ja. Det går da godt for os i dag, hva? Ja. Hvor er du henne? Jeg løber videre. Kan du se mig? Nej. Bryder mig ikke om det her. Jeg bryder mig fandme heller ikke om det her. Okay. Prøv lige alle sammen lukke øjnene. Sådan der. For god fanden. Du kunne løbe hurtigt. Ja, det er helt vildt. Men der er en fordel, du mister ikke så meget mad ved at fise rundt herinde. Åh, jeg har allerede spist 14 kyllinger. Okay. Efter vi har brændt derovre, mand. Jeg har spist 10 bøffer. Bøffer, de mætter jo mere, ikke også? Ja, det er godt, man er dog. Det man, det vidste, det der mætter mest. Eller pumpkin pie. Ej, nu skal vi fandme tage ud af det lort her. Ja. Jeg tror sgu aldrig, vi kommer ud. Det er ligesom sådan så vand, det her. Bare mega. Ja. Ja, det fik jeg en så... Åh, I så også en købesæt der. Du springer ikke, jeg dræber. Nu må vi snart være ude. Ja. Okay. Jeg tror snart vi er ude. Jeg ved det ikke, men jeg tror. Nå, så når jeg kan få fat i lortet. Håber fame snart vi er ude. Håber, der er vi. Er vi? Ja. Tror jeg. Ja. Jeg løber bare herude ved sand. Jo, vi er ude. Er vi ikke? Det er ikke, men hvis den er creeper, der springer jeg død. Nej. Oj, den sprang. Kunne du høre det? Ja. Har du headset på, eller? Ja. Okay. Jeg tror kun, du kunne høre det, fordi du har lyd på. Det tror jeg. Okay, skal vi tage en båd og så bare sejle ud her? Ja. Du fælder tre. Ja, jeg har tre. Okay. Jeg har en stack af 20 bølger, mand. Fuck, fældig. Pas på, der er en børge bag dig. Ej, okay, jeg har det på, jeg har det på. That's sail. Øj, høj, så kommer jeg ikke engang med båden. Så skal vi bare den her vej. Fut, fut! Vi sælger bare lige ud, ikke? Jo. Jungle, fuck, den er egentlig stor, den jungle der. Ja. Vi sagde jo, det ikke havde blokeret. Den fandme er stor. Åh, men der rejer nemt. Hvad siger du? Man drejer nemt.
Ja. Rasmus, han skrev lige til mig. Hvad skrev han? Så lad os se. Så skal han svare mig. Ikke når vi femler. Filmer. Femler. Jeg tror, det bliver lidt kedeligt at kigge på det her. Det tror jeg sgu også. Okay, yes. Du må ikke stoppe! For satan. Der er land i sigte, tror jeg. Han ja! Spurgte, er er det der? Ikke? Jeg prøver lige at sejle rundt om. Hvad skrev han? Han skrev, om vi ikke kom ind på Freaky og PvP. Gør vi det? Efter det her afsnit? Det tror jeg. Skal vi ikke lige tage et med efter det her? Ej, jeg overgår sgu ikke rigtig mere lige nu. Okay. Kommer du ind? Jeg tror vi er der er det lande her. Vi skal stoppe om et sekund. Så kan I have det rigtig dejligt og fantastisk til vi ses næste gang. Farvel. Wait. Hvad siger du? Wait. Wait. Wait hvad? Wait on me. Nå, nå. Kan I have det godt? Farvel. Vi vender tilbage næste episode, hvor vi har bygget et hus, eller i hvert fald fundet et sted. Moin.